Lækker hjemmelavet chokofandis. Den er så cremet og lækker, og så er den heldigvis rigtig nem at lave. Opskriften her, den kræver desværre ismaskinen, men det er det hele værd. Først skal jeg gøre mine chokofanter klar. Jeg åbner alle mine chokofanter, og så tager jeg fyldet ud. Det er fyldet, der skal bruges. Det udenpå vil desværre gøre, at isen får en lidt mærkelig konsistens. Så vingummin, eller hvad man kalder det der udenpå, kan man bare gå og snakke af, imens man laver den her lækre is. Så er det også forladet en lækker æggesnaps. Det er bare sukker, pasteuriseret æggeblommer. Du kan også sagtens bruge almindelige æggeblommer og få pisket til en lækker, let og lys æggesnaps. Så tilføjer jeg alt fyldet fra mine chokofanter. Og så ellers bare mælk og fløde i. Så er det også bare at få varmet mixet langsomt op under konstant omrøring. Og det er vigtigt at få varmet den her ismasse op til ca. 82 grader. Når den rammer de her 82 grader, så sørg gerne for at holde ismassen på omkring 80-82 grader i 1-2 minutter, før du fjerner gryden fra varmen, så du er sikker på, at isen den er helt legeret. Når den er færdig med at legere, eller når den er varmet op, så er det bare at køre den igennem en si, og så stille ismassen på køl i mindst 4 timer. Du kan også sagtens bare have den på køl til dagen efter. Når den er helt afkølet, så er den klar til at blive kørt på maskinen, og der skal den bare køre, indtil den har konsistens som en lækker, let og lækker tyk softice. Den smager virkelig godt, og den kan fint serveres, som den er lige efter ismaskinen, men jeg kan altså godt lide at komme den på en bøtte, og så lige smide isen på køl i et par timer, så den kan få lov til at sætte sig lidt mere. Her så er den klar til servering, og isen kan fint holde sig et par måneder i fryseren. Prøv opskriften med. Jeg håber, den hitter hjemme hos jer. Det gør den i hvert fald her hos os. Hvis man elsker chokofanter, så vil man i hvert fald også elske den her is.